meget smuk sang. What a beautiful song. And we know that you're gonna find the heart of your country again. We hope. Min farmor, hun var sådan en, der gik med hat. Hun gik med hat, og så gik hun i spacerdragt. Og så røg hun cerutter og kørte en mørkegrøn Rover. Og dengang jeg var lille... Ja, præcis. Og dengang jeg var lille, der syntes mine forældre, de var meget unge dengang. De syntes, det var en skidegod idé, hvis jeg kom hele vejen over til Bornholm og var sammen med farmor i cirka 4 uger ud af min sommerferie. Men igen, fordi jeg elskede det. Jeg elskede at komme over på Bornholm og gå i slipstrømmen af hendes meget, meget tunge parfume og høre lyden af perlekæderne. Og ikke mindst sidde om morgenen i det lille køkken, fuldstændig indsvøbt i blå røg, og spise cornflakes. Og der ville vi sidde og snakke om, hvad vi skulle i løbet af dagen, og det allerbedste, hun kunne sige, det var, hvis vi skulle ned til Rønne City og shoppe. Fordi nede i Rønne City, der skete der ting, som der ikke sker i den by, hvor jeg kommer fra. Jeg kommer fra Nyborg. Hvis vi kørte roveren ned på Store Torv og gik ind i den nærmeste tøjbutik, når vi så trådte ind, så ville alting stoppe op. Alle ville holde op med at lave det, de havde gang i at kigge op, og så var der en, der ville sige, jamen, I hedder ikke fru Svendsen? Og det var det. Og hvis hun så et eller andet, som hun godt kunne lide, så behøvede hun ikke at købe det, hun kunne bare låne det med hjem. Det brugte vi ikke i Nyborg. Yes, okay, I'm telling a story about my grandma. Yeah, she... Well, it's gonna be very long if I... yeah, she was... Mit engelsk er så dårligt, så det er helt utroligt. Men vi har en aftale om, at jeg må godt tale dansk, hvis vi bare snakker om det bagefter. Så. Men min farmor, hun gik bort for 2 år siden snart. Og I ved, hvordan det er. I tiden efter, så skal man rydde op. Man skal finde ud af, hvor alle tingene skal være, men hvem skal have hvad og sådan noget. Og vi var samlet over på Bornholm, og inde i stuerne, der gik min far og hans brødre og tog sig af hjortkeramik og krystalglas og sølvtøj og sådan noget. Og så gik jeg ind i soveværelset sammen med tanterne ved klædeskabet. Og kiggede på hatte og perlekæder og tasker og kjoler og jakker og alt muligt. Og det er jo jer, der har været i den situation, I ved, det er en meget sårbar, følsom situation. Men vi var sådan meget fælles om det. Stor følelse af fællesskab. Lige indtil der kun var undertøjet tilbage. Så kiggede tanterne på mig, og så sagde de, Signe, du er i lige linje. Det er dig. Så jeg gik hen til den hvide kommode og trak den midterste skuffe ud og løftede et par lag op, og dernede, der fandt jeg en æske. En æske, som der engang i slutningen af 40'erne har været nylonstrømper i, men det var der ikke. I den her æske, der lå der nogle breve, og der lå nogle billeder. Der lå et billede af en ung soldat. Hans hundetegn var ved siden af. Og i sådan et bånd, der var hæftet til æsken, var der bundet en guldring. Og jeg fik lov til at få den her æske med hjem og finde ud af, hvad det nu handlede om. Og det handlede om, at min farmor havde været ringforlovet i tiden, lige op til, at hun mødte farfar. At hun havde været hamrende forelsket. Men også, at den forlovelse var endt brat og havde knust min farmors hjerte. Og den her sang, jeg har skrevet, den har jeg skrevet fra det sidste brev, jeg finder i bogen, som er en klæde fra hende til ham. Det forlyder, du har fundet en. Du har fundet en, der passer bedre ind. Men sig mig, ved hun ingenting? Ved hun, jeg har din ring? Ved hun, jeg har din ring?
ligger i din seng. Hvor kan jeg så gå hen? Sig mig, hvor er dit hjem? Du tog mig, du tog mig helt. Under månens blik blev vi to til en. Og kaldte mig for din brud, og sang det imod min hud. Sig mig, hvad gør jeg nu? Det forlyder, du har fundet en. Du har fundet en, der passer bedre ind. Men sig mig, ved hun ingenting? Ved hun, jeg har?